2 og 2. Og se, når først sådan et par har fundet hinanden, så holder de altså fast ved den samme mage på livet. Det er noget af det, der også gør sortøren ganske unik. Det er dens måde at jage på. Den jager nemlig ved hjælp af en afledningsmanøvre. Den jager nogle små byttedyr, der hedder klippegrævlinger. Og det er et lille pattedyr, der vejer 4-5 kilo. Selve jagten, den foregår så på den måde, at den ene ørn flyver væk, således byttet tror, faren er drevet over. Når så den her intetanende klippegrævling våger sig ud fra sit skjul, ja, så ligger den anden ørn gemt, parat og slår til lynhurtigt, og så er der ellers serveret. Og sådan et par, de kan altså tage helt op til 400 af de her klippegrævlinger om året. Læg også mærke til de her kæmpe store fødder og klør, man har. Specielt bagkløerne. De er altså næsten lige så tykke som voksen mands fingre, og så kan de blive helt op til 8 cm lange. Og det er altså fordi, i modsætning til falkene, som altså dræber deres bytte ved at bide nakken over på det med næbet, så gør ørne det her, altså med de her enorme fødder og klør. Og lad os se, om hun med det sidste stykke. Så vi kan få til igen først, at det her er. Vi kigger meget betaget på nogle af vores gæster. Det kan være, at der er nogen, der har nogle interessante sko. Se, det falkoneren skal gøre, det er hele tiden holde sig i gang og i bevægelse. Det er nemlig den eneste måde.